aldrig skulle forstå, for vi regerer i parken. De gule og de blå glemmer aldrig alles tog ud på pløjemarken. Det er da klart, at man må nøjes med sølv, når man står og drikker fakseøl. Hey ho, vi er FCK, storbyens drenge regerer. Stolte er farverne, hvide og blå. Vi vil have mere og mere. Zuma og Tony spiller første violin. Come on, FC, syng med på melodien. Hey ho, vi er FCK, storbyens drenge regerer. Stolte er farverne, hvide og blå. Vi vil have mere og mere. Hey ho, vi er FCK, storbyens drenge regerer. Stolte er farverne, hvide og blå. Vi vil have mere og mere. Teater derude. For stadig ikke, hvad folk er omgivet af. To Brøndby-spillere, han kan få lagt lidt zoom, men der er ingen bevægelsesstolpe. Der ligger Ole Tobiasen der til feltet. Ole Tobiasen ind over der. Og så er der scoret! Vi er 2 minutter inde i overtiden. Og det er Hjalte Rune Erdorf, der scorer på FC København. Og bringer FCK foran. Det er 1-0. Det er helt utroligt. Det er altså 2,5 minutter inde i overtiden. Vi er, FCK, vi er, FCK, vi er, FCK, vi er. FCK. Der er tavs på Brøndby Stadion.